Er du glad? Ja, selvfølgelig, vi vandt. Hvorfor går I så langt ned efter pausen? Det tror jeg er naturligt for... Eller ikke naturligt selvfølgelig, men til basket. Altså man kan ikke... Vi prøver selvfølgelig at komme stærkt ud, og vi havde også aftalt lidt, at vi skulle over det der hold. Vi vidste, at vi kom stærkt ud. Men svært nu engang, og ja, det er basket. Du havde specielt en god første quarter med 7 rebounds og en god 2-points-procent. Hvorfor får du ikke nær så meget spilletid i anden quarter? Jamen, jeg laver hurtigt en dum fejl på Brassers. Jeg får 3 skud, jeg får min anden fejl. Og så, hvad kan man sige? Jo, så coach mig ud. Og så ved ikke, om det er for at spørge mig lidt, eller for at straffe mig for en dum fejl. Men det er hans beslutning. Taber momentum i anden halvleg, eller hvorfor går I sådan? Jeg synes ikke, vi tager momentum. Jeg synes, at vi kommer faktisk rimelig godt ud de første halvanden minut. Men jeg synes, det er også et godt hold, og det er ikke sjovt, at de ligger forholdsvis i toppen. Så jeg synes ikke, vi tager momentum, men de gænger i hvert fald momentum. Og det er et godt hold, de får lidt sejrsvilje, så er det svært at stoppe nok. Nu fører I med 9 sejre. Ja. Hvordan ser du mulighederne for at vinde grundspillet? De er selvfølgelig gode, altså så gode som de overhovedet kan være. Jeg tror ikke, der er nogen i ligaen, der er forventet, at vi går ind i noget. Men vi tager os lidt roligt i en kamp i gangen, og vi er alle sammen flyvende på jorden, og bare ser frem til næste kamp. Ja, super.